Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Hvis Pikachu kommer frem her, her er der Detective Pikachu. Som altid må jeg meget gerne efter at like. Hvis vi kan ramme de 200 likes, så bliver jeg som sagt super, super glad. Og det bliver jeg hver gang, I trykker på den her like-knap. Hvad hedder det? Jeg blev spurgt i dag om fra DPWSej.dk. Hvad var de første Pokémon-spil? Og det er lige her. Det er Pokémon Rød, som jeg fik til Game Boy helt tilbage. Jeg har pakket det ind i sådan noget plastik noget, sådan lidt. Jeg passer lidt på det, så det er mit allerførste Pokémon-spil, og jeg har passet godt på det heldigvis. Hvis I gerne vil have jeres spørgsmål, eller have en chance for at få jeres spørgsmål med i en af mine videoer, så skriv ned i kommentarfeltet. Og lad os hoppe tilbage, fordi jeg tror måske, at jeg mangler at snakke med en masse folk her. Hvad siger du? Kan jeg hjælpe dig noget? Nej, det kan du ikke. Jeg tror faktisk, at vi måske skal tale med folk her. Ja, jeg tror der er et eller andet mystifystisk. Nå, der er stadig noget, vi burde tjekke her. Ja, jeg tror altså, der er nogle mennesker, vi mangler at snakke med bare. Yes. Jeg tror også, vi skal snakke med de andre frillises om frill. De der frillises. Frill? Du ved det ikke, hva'? Frill. Nå, du løber ind i en meget mærkelig... du har engang løbet ind i en meget mærkelig gut, som der vil købe noget. Hvad mener du med det, Frill? Han prøvede at bestille noget, som der ikke var på menuen, og han var så insisterende, at du blev nødt til at jagte ham bort. Hvad var det, han prøvede at få? Så du ved det ikke hvad? Han sagde, han ville have en bog. Han prøvede at bestille en bog. Hvem var det, der ville bestille sådan en mystisk ting? Og også, var han også ejeren af kufferten måske? Det er i hvert fald værd at tjekke. Hey Frillis, hvordan var den her gut? Frill? Han var her som han lod som om han nærmest bestemte stedet, og så var han blå. Måske har han blåt tøj på. Lad os kigge rundt. Der er en mærkelig mand, der har prøvet at bestille noget. Yes. Så er vi lidt mere kørende her. Okay, det skal vi ikke. Vi skal finde en mand med noget blåt tøj på. Han kunne være alle steder. Ham der, han kunne have blåt tøj på. Undskyld, men har du et øjeblik? Har du lige prøvet at bestille noget mærkeligt fra Frillish? Du så det. Hvor er det pinligt. Jeg prøvede at bestille en bog. Hvad? Du kunne bestille bøger fra Frillishes? Altså, jeg troede, jeg kunne i hvert fald. Det ser ud som, jeg ikke havde ret i det. Frillis ville ikke tage imod min ordre, så jeg gav op. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hvorfor prøvede du at bestille en bog for Frillis? Altså, det er faktisk min første gang, jeg er på et skib. Og jeg prøvede bare at lade som om, jeg var en del af de normale mennesker. Og jeg så, at der var en, der prøvede at bestille en bog for en Frillis. Eller han fik en bog for en Frillis. Så jeg tænkte, at der måske var en eller anden speciel måde, at man kunne få fat i en. Så jeg vil også lige prøve at se, om jeg kan få en båd. Ved du, hvilken Frillis det var, der gav den her bog? For at være helt ærlig, så ser alle Frillis ud ens ud for mig. Hvordan var det? Hvordan så de her gutter, den her gut ud, som fik en bog fra Frillis? Og det kan jeg i hvert fald fortælle dig. Det var den der dame, som var over på den anden side. Den med alle sin siger nu. Okay, lad os tale med damen. Okay, det er mærkeligt mystisk. Der er nogen, der kan bestille en bog, specielt bog, for nogle af de her Pokémons, eller for nogle af de her Frillishes. Kan jeg hjælpe dig? Bestil jeg en bog for Frillish? Nej, jeg vil aldrig bestille en bog for Frillish. Det vil jeg aldrig nogensinde gøre. Altså, vi har lige talt med en, som så, at jeg sagde, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Måske var den, du snakkede med, tog de måske fejl om, hvad de så. Og hun spiller uskyldig, var. Jeg tror ikke, vi vil få svar ud af hende. Men det betyder ikke, at vi helt er løbet tør for muligheder. Lad os tale med Shinigo. Nå ja, selvfølgelig. De her... Vi kan tale med de her to. Altså, fik I jeres partner en bog fra Frillish? Se nu. Det gjorde hun, var. Jeg vidste, vi kunne stole på de her Pokémon. Lad os høre, hvad de har at sige. Okay. Vi spørger om bogen. Hvad for en Frillish var det? Singstore. Den er en med de skarpe features, der har forskellige... det er den Frillis på den anden sal. Det er den, der har givet mig bogen. Okay, tusind tak. Skarpe features. Nå, det opdagede du ikke. Du bliver nødt til at arbejde på dine observationelle færdigheder. Altså, skarpe features, det er fordi, han er lidt grov i det. Hvis du gerne vil blive detektiv. De har alle sammen forskellige features, eller forskellige ting i deres hår og sådan noget. Har de virkelig? Og udsigten er... god for den anden sal. Nå, så vil jeg anbefale, at du går op på kanten af anden sal, før din partner mødte med Frillis. Før hun mødte med Frillis, gik hun derop. Det må betyde et eller andet. Hvad?
hvad for noget? Ej, jeg trykker helt sådan forkert. Okay, det er en lang samtale. Så stop med at snakke. Stop! Sådan. Så din partner var mærkelig, da hun kiggede ned deropfra. Se nu. Du ved ikke hvorfor. Du lavede bare en tilleg, mens du var hernede. Okay, tusind tak for informationen. Hun talte til et eller andet. Okay, hun talte til noget. Der er et eller andet mystisk. Man kan bestille et eller andet, en eller anden bog, hvis man kender en eller anden kode. Og det er ham her, de snakker om. Okay, han har skarpe ting, eller hvad? Okay, er du den Frillis, som afleverer bøger? Frill. Du er. Tror du, du kan give mig en? Frill. Altså, vi bliver nødt til at bestille den på den rigtige måde. Hvad mener du med det? Har du tænkt mig at bestille den lige nu? Eller jeg bestiller den der lige nu? Frill. Det går ikke. Hvad er det meningen, vi skal gøre? Du siger, at vi skal gøre det rigtigt. Jeg tror, den prøver at fortælle os, at der måske er en specifik måde, hvorpå man skal bestille den på. Frill. Hvis vi skal placere en ordre, hvordan gør vi det så rigtigt? Det vil jeg gerne, men du har ikke fortalt os, hvad du mener med det. Frill. Det kan du ikke fortælle os. Nå, okay. Det leder os ingen vej, det her. Okay. Det siger man. Det ser ud som om, der er en specifik måde, hvorpå vi skal bestille det. Måske er der noget med, hvad der står i det der note. Jeg husker også, at Sinu fortalte os, at der var et eller andet, man skulle huske. Hvorfor prøver vi ikke alt informationen sammen, som vi har? Okay, lad os lige se, om jeg alligevel forstår det her. Jeg har ikke helt forstået det hele, men vi prøver alligevel at gå ned i case notes, og så prøver vi lige noget andet. If we place an order with the Frillish on the second floor, they'll bring us a book, apparently. So there's gotta be some secret in how we place an order. Okay, kom så, pige, to. Lad mig gøre det. I don't suppose you found any hints on that note, did you? Now why do you think that? Okay, det var meget det, man skal gøre. She was the one who got the book. She was super busy counting something. What was it? Now I remember. The umbrellas and yellow deck chairs. The number of umbrellas and the chairs. That's two different numbers. Can you think of anything related to this? Yeah, order sheet. Now I get it. Here's the explanation. The two numbers stand for the number of teas and sugar cubes we order from Frillish. Yeah, at least that mystery is solved. Let's go place our order. Okay. Nummeret er parasoller og stole. Så man kan altid gå herhen og så lidt tjekke, ikke? Lad os se, om jeg overhovedet... Så man kan tjekke hernad. Hvad? Vi burde tjekke, hvor mange der er på højre og venstre side. Okay. Der er tre umbrellas på højre side, og hvad? Det er kun gule chairs. Der er to gule her. Der er tre gule her. Og der er to umbrellas. Tre umbrellas. Okay, så der er tre paraplyer. Ej, hvad er det? Der er... Hvad? Seks paraplyer og hvad? Fem? Syv stole, eller hvad? Der er seks paraplyer, og der er syv gule chairs. Det betyder, at vi bliver nødt til at bestille seks sukkerkrystaller, eller sukkerfirkanter, og syv kopper iste fra Frillish. Okay. Stenet. Så prøver vi at gøre det. Iste skal vi gerne have til at starte med. 6. Og 7. Okay. Lad os gøre det. Nu håber jeg, det er rigtigt. Det ligner en bog, der kommer der i hvert fald. Tusind tak. Hvad står der så med den her bog? Okay, her er den. Auktionskataloget. Og det ser ud som om, det ligner mere en menu end en bog. Lad os se, hvad der er i den. Okay, der er en prima skatteauktion-information. Vær sikker på, at du tager din billet med dig, og du skal have en semi-formel tøj på. Hvad? Du skal ikke fortælle mig, at der er en dresscode. Den fortæller os, hvordan det er meningen, vi skal komme til den her auktion. Og vi vil ikke være i stand til at komme ind, medmindre vi har det rigtige tøj på. Hvad? En auktion? Ja, det er det, den siger. Så der er faktisk ikke noget show.
eller noget show overhovedet på huset, det er, på båden, det er en auktion. Og siger, der er en line-up til auktion. Det er til Tivskarpen og Henrys brors bog, eller opskriftsbog, og så en mask, en antik maske. Hvad, er det ikke den maske, vi lige har kigget på? Ejeren af den der kuffert må have havde nok tænkt sig, at den skulle op til bud, men masken er en stjålen ting. Ja, det her, det er ikke en normal auktion. Det er sikkert et sort marked. Hvad, lad os kigge. Er også på listen? Du har ret. Den er på listen over ting, man kan købe. Ja, det ser ud som, hvem end der vinder bud for rigtig for eksklusive rettigheder til den i 6 måneder. Det kan vi ikke lade ske. Vi bliver nødt til at stoppe dem. Vi bliver nødt til at finde en måde, hvorpå vi kan snige os ind til auktionen. Men hvordan? Det vil jeg ikke bekymre mig alt for meget om lige nu. Jeg tror faktisk, vi vil være i stand til at gå direkte ind, faktisk. Du siger, du har dine billetter med dig, ikke? Og dresscoden er semi-formel, ikke? Hvad er det, du siger? Alt vi bliver nødt til at gøre lige nu, det er at tage det tøj på. Så kan vi, eller alt hvad vi skal gøre lige nu, det er at få de der ting gjort, og så kan vi kæmpe, tænke på den her dresscode senere. Men der var en mærkelig billet i den der kuffert. Det må være en billet til den her auktion. Lad os tage op til broen, og så kigge nærmere på den. It looks like there's no show in that room. It's a secret auction where they sell everything, even stolen goods. So now I'm curious if Keith is planning on attending. Ja, vel ja. Så vi smutter indenfor igen. Okay. Fuld fart på. Kan vi komme her rundt om og indenfor. Lad os skynde os op. Yes, vi smutter op til broen åbenbart allerede. Det kan man bare smutte op. Aha. Excuse me. Oh, hello, Tim. Is there a problem? Well, yes. You see, the mask has gone missing. Huh? I took my eyes off it for a moment, and it disappeared. So, do you think it was stolen? No. The only ones in the room were me and Nosepass. Nobody else came in. Hmm. What could have happened? Let's ask Nosepass. Hey, did you see anything? Nosepass. It disappeared in just the blink of an eye. How could that be? Nosepaw! You say that's the truth, huh? So it's a closed room robbery. This should be very interesting. Okay. Der er nogen, der har stjålet masken. Og Nosepaw holder øje med den hele tiden. Vi skal finde ud af, hvad der er sket. Okay. So now the mask has gone missing too. Let's see if we can find any trace of it in the room. Okay, vi skal finde spor til at starte med. Jeg er så ked af, jeg fik... Det var meningen, jeg skulle passe på den, og nu bliver jeg nødt til at finde den. Jeg er mere bekymret over den billet end masken. Hvad i verden foregår der her? Jeg holdt øje med at styre skibet, da det skete, og Nosepaw begyndte fludselig at gå amok, og da jeg tjekkede på den, så var tingene væk fra kufferten. Og de eneste to i det her rum, det var dig og Nosepaw, ikke? Ja, det er rigtigt. Så masken og billetten og noten, de er alle sammen forsvundet, hva'? Der var kun få mennesker, som kom og gik, før tingene skete. Og selvfølgelig var det dig og to medlemmer af Clue, som var der. Der er kun to mennesker, som kom ind og ud. Der var to medlemmer, som var herinde. En af dem, han skulle holde øje med skibet, indtil jeg kom tilbage, og den anden kom og gav en normal rapport, og så gik han med det samme, da han var færdig. Hvor er de to nu? De holder sig sikkert til nede i loungen. Okay, tusind tak. Gætter på, at vi burde se, hvad de har at sige, hva'? Det burde vi nok i hvert fald. Hvad siger Nosepaw? Der er ikke nogen billetter. Hvad sagde han om Keith? Sagde han et eller andet? Det ved jeg ikke. Nå. Der er sådan noget sonar herinde, er der ikke det? Er der sådan en sonarmaskine? Hvorfor kan vi ikke... Nå, grineren. Der er måske ikke mere herinde. Nosepaw kan vi ikke snakke med, eller hvad? Er der noget herovre? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes ikke, der er noget, vi kan undersøge herinde, faktisk, overhovedet. Okay, lad os måtte... Ikke så hurtigt, Tim. Der er noget, vi ikke har fundet. Jamen, det må jeg snakke med. Nose. Der var Nosepaw. Okay. Den maske forsvandt bare på den måde. Det er meget ked af at høre.
Så du holdt øje med masten hele tiden, og så hvad skete der så? Og så skiftede skib retning, og så blev masten bevæget sig, og så kunne du ikke se den et lille øjeblik. Og så tingene blev gået tilbage til originale position, så var masten væk. Han skulle bevæge sig væk, når skibet ændrede retning. Så den bevægede sig et kort øjeblik. Hvad kunne der have sket? Nors. Den samme kolde vand splassede ind i dit hoved. Nej, der blev splasket noget koldt vand i dit hoved, og så var masten væk. Vand? Det lyder ikke som om, der er en ligning her over hovedet. Hvor kom vandet fra? Det ved du ikke. Okay, jeg forstår det. Okay, der kom vand herfra. Har han hørt noget om vand? Nej, det har han ikke hørt noget om. Okay, der er simpelthen... Jeg tror, vi har set alt her. Vi er nødt til at finde ud af, hvad der er sket. Først lad os løbe ned til loungen, og så høre, om vi kan snakke med de to mennesker dernede. Eller de to besætningsmedlemmer nede i loungen. Det gør vi. Okay. Åh, det er de to selvfølgelig. Captain Obvious. Undskyld, har du øjeblik? Vi skal lige spørge dig om nogle ting. Undskyld, men hvorfor mig? Kaptajnen fortalte mig, at du tog op til broen. Ja. Det gjorde jeg, og gik ind på broen tidligere. Er der sket noget? Det er jeg ked af at sige, at der er. Det gør mig rigtig ked af det. Vi prøver at gøre tingene så sikre og gode på den her cruise. Undskyld, men vi skal fange den skyldige med det samme. Please, er der noget, vi kan hjælpe med, så skal du bare spørge. Jeg prøver at holde tingene ved lige her, og så styrer jeg også skibet. Det lyder som meget vigtige ting. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg bliver nogle gange ret nervøs, men det er meget, meget belønnende arbejde. Jeg var på broen og styrede skibet, men jeg gik på pause, da kaptajnen kom tilbage og overtog. Oplevede du noget mærkeligt, da du var deroppe? Ingenting på broen. De eneste ting, der var mærkeligt den dag, var da jeg tog en pause i loungen, da Pokémon'erne ved siden af mig spildte dens juice. Det er faktisk bare det. Spildte noget juice? Omkring masken. Og ja, jeg husker, at jeg så masken. Jeg blev fortalt, at jeg ikke måtte røre den. Den har været meget værdifuld. Den ser ikke så værdifuld ud, gør den det? Den var placeret foran Nosepass, og Nosepass så ud som, den virkelig godt kunne lide masken. Den kiggede på den hele tiden. Nosepass tror, at masken er en Pokémon, ligesom den selv. Det kan godt være, at det er en Pokémon, by the way. Undskyld mig, kan vi lige tale sammen? Kaptajnen fortalte os, at du var på broen i dag. Hvad tror du? Tror du, du kunne hjælpe os lidt? Skete der noget, da du var oppe på broen? Jeg vil gerne fortælle alt, hvad jeg ved. Jeg gik op til broen for at give min rapport, men jeg havde ikke så meget at rapportere på, så da jeg var færdig, så gik jeg fra rummet. Så du noget mærkeligt? Altså, jeg så Mosepass have en maske foran den, men ikke noget ud over det. Det var ikke i rummet, men der var en mærkelig ting, jeg opdagede dog. Hvad var den mærkelige ting? Da jeg gik ud i hallen efter at have afleveret min rapport, opdagede jeg, at der var vådt. Og det er jo mærkeligt. Ja, det er. Det var på top, den øverste etage, og vi plejer ikke at få, altså, der plejer ikke at være bølger, der kan være så høje, at de kan give vand, komme vand op. Jeg gætter, det kunne også være, at kaptajnen spildede hans drink. Det er mærkeligt. Mange tak for din tid. Gulvet var også vådt, hva? Det er mærkeligt. Okay. Og forresten, når vi taler om broen, imens jeg var deroppe, så ville en af vores passagerer gerne vide, hvornår min næste tur til broen ville være. Hvordan var den her person, ligesom? Det var den meget kendte kok, Gino. Han gjorde det vigtigt for ham selv, at han ville dobbelttjekke tiden. Selv efter jeg havde fortalt ham, så fik han det til at virke, som at det var meget vigtigt, at han vidste, hvornår tiden var. Okay, Gino. Okay, han husker, at det var noget interessant. Han sagde noget interessant ham, da han sagde, at Gino virkelig gerne ville vide præcis, hvornår at vi, ham der var oppe på broen. Så du tror måske, at Gino også kunne have gjort et eller andet? Jeg tror ikke, at den vidneudsagn er nok til at sige, at han er en, der kunne være under mistanke. Du har ret, men hvis det her viden er alt, hvad vi har... Men Gino har også et motiv for at få fat i de ting, der er inde i den der kuffert. Kufferten havde en billet til auktionen, og der er noget i auktionslineuppet,
som Gimeno måske gerne vil have. Kan du huske, hvad det er? Åh, ja, selvfølgelig. Han vil gerne have opskriftsbogen. Præcis, Gino sagde, at han gerne ville prøve at rekreere Henry Brothers' opskrifter. Og hvis den der opskriftsbog er rigtig, så har han en stor grund til, at han gerne vil have fat i den der billet til auktionen. Så Gino har stjålet kufferten, fordi han ville have fat i billetten. Men hvordan vidste han, at billetten ville være i den taske der? Jeg tror, det er mere sandsynligt, at kufferten faktisk er Ginos kuffert. Og det her tyveri kunne være en måde, hvorpå han ville få fat i hans egen taske. Lad os finde ud af, hvad Gino laver, og lad os spørge Emilia og Graham først. Okay, det gør vi så i næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Det her, det er Detective Pikachu. Yay, Detective Pikachu. Og det her, det er Pokémon Rød, mit originale Pokémon-spil. Tusind tak for det spørgsmål. Skriv nogle flere spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så ses vi i næste afsnit. Hej.